opfyldet rosen her første. Men Sørensen her har sagt, at det er højsted, plads nede, velrejst ud. Altså det er 20 store rammer, der er godt udfræk for det her. Og plads på det, og så har hun det bevægelse i alle 3 gange. Næste række er 27, det er Hejlings. Velrejst, ultrasult føl. Det er en sko 20. Det er sådan lidt varme, men tilpas højt stillet og følger